Hej, jeg har Orlando Bloom på besøg. Og han er sådan lidt... Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Jeg er her på besøg, det er fordi, det er meget plakat i baggrunden, og rigtig fint, ikke? Men hvad for nogle papirsservietter næse bruger du? Jamen altså, jeg har rigtig godt lide Lambi, og kan du se, jeg har en bums på næsen der, for hele tiden klør man næsen. Men Lambi, de er så søde, fordi så er en lille lampe, og så støtter man garanteret også en eller anden dupfund, og det er så hyggeligt, det synes jeg. Det kan jeg godt sige, det er hyggeligt. Ja. Altså, jeg har det også sådan, at alle de der miljøskader, de kan godt bare ramme mig, ikke? Fordi at jeg går også lidt med sådan noget helsenød, og koffeinplaster og alt muligt. Det er også derfor, jeg sidder sådan lidt hyperaktiv. Men altså, jeg har det sådan konkret meget godt. Ja, altså, jeg ved ikke, hvad du synes, men jeg ser ikke meget godt. Jeg ved nu ikke, om jeg synes, at du har det så godt. Altså, det er lidt overdrevet. Ja, de der dyr, mand. Altså, de der dyr, mand. De kan få godt ramme mig i røven, fordi ved du hvad, jeg synes, de laver sgu ikke en skid, altså de arbejder ikke, og ja, det kan du godt synes, men der er nogle andre, der har... altså, det er jo ikke mine dyr, vel, det er min lille fidro, altså, så vil jeg måske synes, at den skulle tage på dyrepensionat, eller jeg ved ikke. Den bor også som krammebamse, den går nok 2 meter høj og 2 meter bred. Nå, så lille er den. Det kan jeg godt sige, den er også sådan lidt, helt vildt sød, ikke, og blød, og min honey er bedst til at rise mod vest, min bruhest er la la la. Men altså, jeg har det helt fint sådan her, altså. Men min lille hund, den nogle gange, så krasser den mig i ansigtet. Det er også den skyld, at jeg har fået sådan en bums der, du ved. Ej, det var sgu da ikke særlig godt. Sur hund, altså, jeg mener, hallo. Er den sådan, den er? Ja, men hvad, jeg er sikker på, at det er en ond en. Jeg tror, det er John Lennon. I virkeligheden, så tror jeg på reinkarnation. Jeg er sikker på, at det er John Lennon, der er blevet født igen. Og John Lennon, han vil garanteret hævne sig på mig, fordi at jeg ikke levede det, han levede, og sådan noget, du ved. De her gamle mærkelige, de har nogle mærkelige tanker. Også selvom de er døde, altså. Og Fido, den kunne jo godt være med til. Den er jo godt nok lidt stor, men altså, den kan altså hjælpe en. Ja, men jeg bliver altså nødt